og velkommen til Det Gyldne Snit. Det her program det handler om kunst. Og mit navn det er Bente Kallerhauge, og jeg har inviteret dig, Helena Istrup Proulx-Papas. Velkommen til. Tak. Du er en af mine rigtig gode venner. Jeg maler faktisk med dig hver uge ude i Assentoft ved Randers. Og jeg har inviteret dig her i dag, fordi du kan godt lide det her med kunst, og jeg vil gerne høre din mening om det. Og du er mor til Johannes og Gabriel, som var med i det sidste program. Og det synes jeg er lidt spændende at høre kunsten fra deres side, og nu skal vi høre det fra din side. Programmet her det kommer til at være sådan, at du får lov til at fortælle om, hvem du er, og hvorfor lige kunst er noget for dig, og du skal præsentere dine billeder. Bagefter så skal vi snakke om det med dig og børnene, om din kunst og deres kunst. Og så skal vi snakke om vores tur til Aros. Vi var på Aros der, den dag, hvor jeg lavede udsendelse med drengene. Og din oplevelse af den tur til Aros, både hvordan du oplevede kunsten, og hvordan du oplevede at være sammen som familie. Bjørn, din mand, har jo med også. Hvordan I havde oplevet den tur. Så skal vi snakke om, hvad du tænker i fremtiden, om det er kunst, om det er maleri fremad. Og så skal vi også komme ind på, at du har lovet at donere et maleri. Jeg tror ikke, du har det med i dag, men du vil gerne donere et maleri til udsendelsen her, fordi jeg gerne vil samle penge ind til børn på gaden, børneliv på gaden. Og der har en historie, den kan vi tage sidst i udsendelsen, om hvorfor det lige skulle være det. Men lad os tage og gå i gang. Du må gerne fortælle om, hvem du er. Ja. Ja. Hvorfor jeg maler, tænker du? Ja, hvem er du? Hvorfor hedder du Proulx-Papas? Proulx-Papas. Hvor er dine rødder? Det er jo et græsk navn, og det er et præstenavn, som min familie fik på Kypern. Ja. Okay. Det var sådan en udmærkelse fra biskoppen. Okay. Fordi min langt tilbage i familien, der var en præst, som fik en speciel udmærkelse af biskoppen, så får man et efternavn, som hedder Proulx-Papas, der betyder førstefader. Okay. Ja. Har det med, at du maler, har dine forældre også malet? Eller er der nogen, ja, det er min mor, jeg har det fra. Det er din mor, der har det fra. Så var hun også simpelthen maler, eller var det bare sådan, en gang imellem, hun gjorde det i et skjul? Eller var nej, hun sådan malede også mest i sine unge dage og i sine ældre dage. Sådan lige midterperioden, hvor hun havde lavet børn og opvokset dem og sådan noget, der gjorde hun ikke. Ja. Men på sin gamle dage, der udstillede hun også. Ja, ej, hvor lækkert. Så du følger ligesom i hendes fodspor. Det var egentlig ret fantastisk. Ja. Ja, det er rigtig dejligt. Så det med kunst, det ligger der. Det ligger lige for højre benet, når du har det fra din mor. Altså, det er ikke noget, du sådan skal tage dig sammen til. Det er noget. Det er noget, jeg får energi af. Ja. Det er jo noget, jeg gør for at blive lavet op. Ja. Hvor gør du det henne? Gør du derhjemme i et lille rum, skjult for omverdenen? Eller? Det har jeg gjort. Det har du gjort. Tidligere, der var det noget, jeg gjorde skjult for omverdenen, fordi jeg synes det var så privat og personligt, så der ikke var nogen, der måtte se det. Ja. Det var et stort skridt for mig at male, mens der var nogen, altså selv mens min mand, som jo ellers er mig rigtig nær, at han kunne være i rummet, mens jeg malede, det var grænseoverskridende for mig i starten. Okay. Og nu står jeg bare og maler i det atelier med jer, ikke? Også Louise og dig. Ja, og sådan ja. Men det var noget, jeg skulle overvinde. Ja. For jeg synes, det er meget privat, når man maler. Det skal nemlig sige, som sagt, at Helena, jeg har faktisk inviteret Helena med til Assentoft i et galleri, der er derude, hvor der er Louise og Erik Banner. De har et galleri, som sagt. Så der maler vi en gang om ugen, og det er rigtig fint. Ja. Ja. Og må jeg afsløre, at du sagde også, du har sagt ja til at være med her, fordi at du... Nu skal det altså være. Så det var fantastisk. Altså fra at du maler, hvor der ikke engang din mand må se det, og så nu står du bare frem. Yes, fantastisk. Det er rigtig flot. Og tak for det. Tak for, at vi måtte få del i det. Og jeg kunne godt tænke mig, at du så præsenterer din maleri, noget af den. Hvad er det? Hvad siger du? Jeg tænker på, hvor... Hvad,
Hvad for et af dem er det ældste af de malerier? Ja, jeg sad også og tænkte på kronologien i det, fordi det er jo meget perioder. Grunden tror jeg også til, at jeg maler, det er, at jeg er æstetiker. Ja. Så for mig der handler det om sådan lige, hvad periode jeg er i, og ja. Sådan, hvad jeg synes, der giver mig harmoni at male, eller sådan rammer mine oplevelser ind. Ja. Og det var de her to år, der er, er mine... De ældste malerier, dem der, dem, der lige er her, ja. Og hvad skal de forestille? Jamen, det er jo alt sammen meget privat, men det er jo det her nederste her, det hedder Faret Vild, og det er jo sådan lidt at være i et sted i sit liv, hvor det er, at tingene er lidt forplumrede, og det der med at finde vej til lyset i sit liv, eller at finde vejen. Ja, finde vejen nemlig. Og det er faktisk det her ovenover, det hedder så vejen. Ja. For det er der, hvor jeg finder vejen, og hvor jeg finder min balance, og føler, nu er jeg på min vej. Ikke også? Ja. Og Der mærker du den gode mavefornemmelse, den tilfredsheden med dit liv. Ja. At du kom til at hvile. Ja. Og fordi jeg siger det, fordi at det er det, jeg selv har oplevet her på det sidste netop. Ja. At og det er det, der hele tiden er balancen, i hvert fald for mit vedkommende og for mange i livet, synes jeg. Det er det der, man hele tiden veksler frem og tilbage mellem at ryge i det forplumrede del, og så komme op og føle, det her, der føler jeg, nu er jeg på rette vej, ikke også? Og så lidt frem og tilbage, ikke også? Jeg kan se, det der er det øverste, der er den der, det guld der, er det noget, er det maling, du har brugt der, eller hvad er det? Nej, det er bladguld. Det er bladguld. Både i midten af fisken og kronen, det er bladguld. Er det ikke helt vildt svært at lægge på? Jo, hvis man gør det rigtigt. Og så er det svært? Så er det helt vildt svært, men det gør jeg ikke. Jeg gør det fuldstændig uautoriseret. Hvordan gør du det så? Kan du sige det, eller hvad? Det kunne være jo interessant at vide. Jamen, det kan jeg ikke huske. Jeg tror bare, jeg... Bladguld, jeg tænker, at guld, er det sådan noget, der ligger på en plade, eller hvordan er det noget, det er sådan smører, noget helt, eller? Nej, det er sådan noget helt tyndt og fint. Ja. Og så egentlig så burde man enten spray lim på, eller male en meget, meget tynd limlag, og så lægge det hen over, så det kun sidder fast der, hvor limen er. Ja. Jeg tror, jeg har taget en limstift, og så bare, nej, det kan jeg ikke huske. Men, hvor køber man sådan noget? Man kan da ikke købe i hobbyforretning, vel? Jo, det kan du sagtens. Det koster den bundegård. Jeg tror, jeg har købt det i en tigerbutik. Men det er jo guld. Altså, er det jo, guld, men eller hvad? Det er meget, meget tyndt. Ja, okay. Meget tyndt. Jeg synes, det er vildt flot. Jeg kom til at se rundt om den der guld, der er den der krans, og det faktisk er nogle billeder fra nogle blade, du har klippet ud. Du har lavet en... Det er læber og øjne og glimmer og glitter. Det er alt det, jeg synes, der afleder mig fra vejen. Okay. Men det er rigtig fin kombination. Ja. Det var rigtig spændende. For mig der er det alt begæret og alt det der. Ja. Ja. Herover så har du to andre, og det ved jeg, for dem har jeg set, du har sat og malet. De var rigtig fine. Kan du se? Det derhenne, det er Tante Lilla. Det er Tante Lilla. Det er et portræt af min storesøster. Ej, fantastisk. Ja. Det er ret karakteristisk med de her to... guld nogen. Er der noget bestemt med det, eller er det bare... De messingtår, det er... Ja. Det var bare sådan, det blev. Det var bare sådan, det blev. Ja. Det var meget skægt, da du startede på billedet, der kan jeg huske, at det var bare sådan nogle klatter, der var tilbage på tallerkenen, så sad du bare og brugte den der, det var akrylmaling, ikke også, det skal bruges inden det tørre. Eller det tør op, hvis man ikke bruger det, og så laver du bare en krimskrams, og så tænkte jeg, det er nogle krimskrams. Og så næste gang jeg så det, så kom det her vildt flotte billede. Men jeg starter de fleste af mine billeder op med at lave en baggrund bare af restmaling, og så kommer der et eller andet, så har jeg et billede inde i hovedet, som der bliver bygget op oven på det. Ja. Hvad med katten deroppe? Er det også på den måde? Ja, det kommer. Altså baggrunden er... Ja. Billedet har jeg jo inde i hovedet. Ja. Hvorfor en kat? Fordi det synes jeg, det er det smukkeste dyr i verden. Har du en kat derhjemme? Jeg har 5 katte. Nej, nu har jeg 10, for nu har vi killinger. Ja, det er også rigtig flot. Og så er der billedet her i midten. Ja.
Ja. Det er lidt anderledes. De andre, de er sådan, men det er, at det er noget med det billede, du er i gang med. Er det ikke det? Jo. Ja. Ja, så det er ikke færdigt. Nej, det er det. Nej. Men det er lidt anderledes. Det er lidt mørkere i farverne. Og... ja. Ja. Men det, skal, det, skal vi have det til gode, hvad det bliver til? Nå, eller... men det, siger, det er jo... det, det er bare forventer, man kan sige, det er jo bare et billede af en, ja, kvinde. Ja. Jeg vil gerne også snakke med dig omkring netop, det der med, med dig og børnene, det der med din kunst og, og deres kunst. Det er jo sådan, at i det her program, jeg havde med Gabriel og, og Johannes, der havde vi et billede med, hvor, og det kan være, at vi får det på her, hvor at du har malet et stort maleri af, af et lille billede, som Johannes han havde tegnet og malet. Ja. Hvorfor gør du det? Jamen, det er fordi, jeg synes, at når jeg maler, så, så er den største kunst for mig at finde udtrykket. Og så kan det være, at jeg er nødt til nogle gange at knibe øjnene sammen for at sløre mit blik, eller ja, vende det på hovedet, eller gøre et eller andet, hvor jeg snyder mig selv. Fordi når man er voksen, så har man det med, at man har en forventning om, hvordan tingene ser ud. Ja. Og så kommer man til at male forventningen, i stedet, yes, for det øjet rigtigt ser. Ja, det er nemlig rigtigt. Og det kan jeg godt lide ved børnenes motiver, det er, at de er umiddelbare, og de maler det, de ser, eller det, de tænker eller oplever. Så de maler det umiddelbare, ja, og har slet ikke den der, den der kassetænkning indover om, nej, hvordan tingene bør se ud. Nej. Og så kan jeg godt lide at bruge deres umiddelbarhed, ja, og så også lægge min viden omkring, hvordan man arbejder med, med maling, eller hvad man ellers lægger ind i billedet. Ikke? Mm. Også der, der har jeg selvfølgelig noget lidt mere viden om, at jeg kan putte nogle ting i maling, eller bygge noget op, eller gøre et eller andet. For jeg tænker sådan, om, altså jeg kan huske, da jeg var barn, ikke også, der skulle jeg lave, jeg elskede at lave tulipaner, og så på en helt bestemt måde, og så det øverste blad, det skulle lige knække, og det skulle være brunt. Og jeg troede jo, min bedste far ville købe alle de her, altså jeg tænkte, børn laver simpelthen mange tegninger, altså er det ikke at, at pine den lidt ud? Altså du absolut skal gøre noget specielt ud af din, din drenges billeder, du ligefrem maler dem op i stort, altså er det så specielt, eller hvad? Eller? Ikke alle sammen. Altså, nogle af dem, det er jo noget krimskrams. Ja. Det er... hvor de bare, du ved, tjusker 17 malerier, altså kører 17 stykker papir, ja, af på ingen tid. Ja. Ja. Og så er der nogen, de fordyber sig i. Og specielt, hvis, altså, hvis det er med, med oliefarver eller med pensel og sådan noget, så, så skal de nogle gange have lidt hjælp til, hvornår de skal stoppe. Og åh, det kan være godt, hvis du lige fylder det ud der, eller sådan et eller andet, så de får lidt hjælp til det. Ja. Jeg kunne godt tænke mig at sige til dig, Seer, at fordi jeg spørger sådan til Helena, det er fordi hun sagde mig noget rigtig godt til mig, før vi startede udsendelsen her. Og, og det handler nemlig om den der med at, at anerkende barnets, det der, den tegning, barnet laver, at den er god nok. At man, jeg har jo engang kommet til at sige, at man skal øve sig, selvfølgelig skal man øve sig, men samtidig være netop, og det er også det, du siger nu, Helena, jamen, det der med at... og respektere det, et barn er i gang med at tegne og male. Ja, eller vi skal jo alle sammen øve os. Ja, jeg synes jo, at børnene, de har mere brug for at øve sig i det motoriske. Ja. Finmotoriske i, hvordan de får en bestemt streg, eller hvordan de udvikler, ja, nogle teknikker og sådan noget, og hvordan de bruger deres... deres krop, altså det er meget det motoriske og den viden omkring, hvordan man bruger redskaberne, det har de brug for at øve sig i. Ja, ja. Men udtrykket, ja, det synes jeg faktisk er bedre ved dem, end ved de voksne. Ja, ja. Jeg synes, de har et meget mere, ja, rent udtryk, ja, mens jeg øver mig i at pille hele den forudsatte viden fra og få et mere umiddelbart indtryk. Så jeg øver mig i at male, som børnene gør. Ja. Jeg har så den forårsag, at jeg så har lært, jeg har en bedre finmotorik, end de har. Ja. Så derfor kan jeg nogle gange få deres billeder op på en anden måde, end de kan. Jeg sidder og tænker på, at altså, hvis vi alle sammen havde, var blevet opdraget med, som fra børns ben af, at,
at man kunne at lære at stole på det man og lytte til sig selv, det man havde lyst til at tegne og male. Stole på det billede man havde inde i hovedet og få det ned og ikke var blevet korrigeret hele sit liv gennem mere eller mindre, nogen mere, nogen mindre. Så havde vi alle sammen været bedre til at kunne måske slå vores logiske hjernehalvdel fra, og virkelig kunne se det, vi malte, fordi vi har lært at stole på det, vi egentlig tænkte og følte for. Mm. Jeg tænkte på den der, man siger om, at tegne er at se, ja. Og nogle gange, når jeg tegner et billede, eller skal male et billede, så vender jeg originalen på hovedet for netop at slå fra, så jeg kan virkelig se, hvad det er, der er hvad. Ja. Det var ret interessant, synes jeg, så den der sammenhæng, som du netop understreger. Og det er hele tiden en balance mellem, at der er sådan nogle ting, man kan vide, hvor det er godt at slå sin logiske sans ind, og hvor det ikke er godt. Mm. Og det kommer også an på, hvad udtryk man har. Der er jo noget, jeg kan finde på at gøre, der er mere naturalistisk, hvor det er godt at vide noget om perspektiv. Mm. Og så er der noget, hvor det faktisk giver en god effekt, at perspektivet ikke er der. Mm. Altså at det er brudt eller gjort anderledes. Børn, de kan jo de har jo ikke den samme viden om, hvordan du skaber perspektiv i et billede. Nej, men nogle gange, så er det det, der gør det fedt. Ja. Ja. Så det er jo, altså, det er jo selvfølgelig godt at udvikle, at man bliver bevidst om, hvad det er, man gør, hvordan man arbejder med det, men deres umiddelbare udtryk, der har de nemlig den der, de kan tegne det, de ser. Yes. Og ikke det hjernen manipulerer os til at tro, vi ser. Og de tegner deres, som de har det. Ja. Det er meget, meget stærkt, meget levende. Ja, det er rigtigt. Det er faktisk rigtig godt. Og det er det der, når det bliver, man bliver ældre, så sætter omgivelserne nogle krav til en, og så drosler man det ned, så holder man op med lidt. Kan man let komme til at holde op med at tro på sig selv på det punkt, for det er sådan meget følsomt at skulle tegne og male. Men nok om det lige nu. Sagen var jo, at vi var på Aros der sammen med drengene og med Bjørn, og jeg bliver nødt til at høre, jeg blev nødt til lige at høre Helena, hvordan det var at være på Aros sammen med familien. Ja, lad os høre det. Jeg synes, det var rigtig godt. Ja. Og jeg havde forventet, at børnene ville race igennem. Ja. Men det gjorde de ikke. Nej, det gjorde de nemlig ikke. Nej, så vi kom faktisk til at være lidt i tidsbeknep. Ja. Og det synes jeg var fedt. Ja. At de også kunne fordybe sig i de forskellige ting. Inden ham der Wes Lang, der var Gabel, han stod bare og kiggede, ikke også? Og han skulle bare kigge og kigge og kigge. Han synes bare, det var rigtig spændende. Ja, og det var fedt, fordi det var faktisk derinde, hvor hans, det var ikke på hans kunst, det var bygget sådan op, at der var rummet, og så inde i rummet var der bygget hans arbejdsrum op, et sådan atelieragtigt inde i rummet, der var afgrænset med skillevægge. Og det var ikke ude omkring på de store udstillede malerier, hvor slet han blev fanget. Det var inde i arbejdsrummet, hvor han var rundt og kigge det er nemlig rigtigt, sådan detaljer og teknikker og sådan noget. Det var rigtig fedt. Ja. Vi har et rigtig fedt billede af dig og Bjørn og drengene. Jeg tror, Johansens kravler oven på Bjørn og Gabriel rykker dig og foran den. Det var rigtig fedt. Ja. Og det var noget, som Jytte og mig, vi lagde mærke til, at dig og Bjørn gjorde meget ud af at fortælle børnene om det, de så, om de der teknikker. Du er meget, jeg lagde mærke til, at du er meget fascineret af den måde, Wes han malede på. Ja, det var jeg. Ja, og det snakkede meget. Og vi sagde, nu skal vi videre. Vi skal videre. Ja. Så det var rigtig fint. Ja, det var spændende det der med, at han har brugt, hvad hedder den der spray-ting, samtidig med, at han så maler ind over sådan, det der med at bruge forskellige metoder og belyser tingene nedenfra, mens han arbejder med dem, så han kan tegne ting ind over hinanden og sådan noget. Det var rigtig spændende. Rigtig spændende. Der var i hvert fald mig, der se på. Ja. Det var det virkelig. Ja. Men, og så synes jeg også, at det var sjovt at opleve, at Bjørn og jeg vægter meget forskellige ting, når vi ser kunst. Vi er meget forskellige. Ja. Fordi han synes jo, at det var dødkedeligt med alle de der malerier. Det fedeste for ham, det var røgrummet og lysrummene. Ja, det der sanselige. Ja, hvor han fik en oplevelse ud af det. Ja. Og det var også noget, jeg nærmest bare skulle have overstået at gå igennem, fordi
at jeg ville ind og se teknikker. Og det der røgrum, hvordan, det var noget, hvor var det, var det kokos? Nej, det var bananolie. Det var bananolie. Ja, som giver sådan noget røgeffekt, ligesom man bruger på diskoteker. Og så var den så tyk, som man kun kunne se, ja, det ved jeg ikke, 30 centimeter foran. Så. Nu var jeg med inde, og det var sådan, jeg kan lige sige til dig, se, hvis du ikke har været inde i det røgrum, det har jeg aldrig oplevet. Det var simpelthen bare tæt tåge, for at sige det meget mildt. Og så, når man bevægte sig rundt i rummet, hvis man ellers turde det, og man kunne, der var sådan et loft, man kunne sådan følge nogen, man kunne næsten ikke se noget. Det var meget lyst, men farverne ændrede sig, eftersom man gik rundt i rummet. Og det, der skete, det var, at der var nogle kinesere derinde, og der var forskellige folk, og alle blev nødt til at snakke lige pludselig, for vi kunne ikke se, vi kunne ikke orientere os. Så den der personlige grænse, vi har, den forsvandt på en eller anden måde. Altså, vi blev nødt til at... Vi blev nødt til at sige, hey, her er jeg, hvor er du? Altså, og hvis vi mødte nogle fremmede, så der var en. Det var virkelig sjovt, synes jeg, med det rum der. Og det var det, der var også. Der var både det her rum og et mørkt rum, hvor der var kørt nogle dias eller noget film. Det var den samme film, der spillede, men en af lærerne spillede den baglæns. Jeg tror, det var en mand, der sprang på hovedet ned igennem havet eller noget vand. Ja, og det ene sted kørte den baglæns, så han blev hævet op. Og det andet sted kørte den rigtige vej. Det tredje sted var det vendt på hovedet, sådan at tyngden var omvendt. Og sådan, der var 5-6 billeder, hvor det var forskelligt. Ja. Men det var det samme menneske og den samme situation. Mm. Men alt var mørkt. Mm. Og der er egentlig så det, jeg synes, hvis jeg fik noget ud af det, så var det jeg fik ud af det, det var... den der grænsefølelse, man oplever, når det er, man, når man ligesom i røgrummet ikke kan se noget. Ja. Og hele tiden føler man så ved at træde. Man kunne lige så godt træde ud over en klippekant. Ja. Det var lidt sjovt også at opleve i mørkerummet, hvor der kørte de der film. Der var meget lidt lys på dem. Ja. Meget, meget lidt lys. Ja, det er ikke ligesom, når man ser en film i fjernsynet, at det lyser rummet op. Det var meget lidt lys, der var på. Og det sjove var, at børnene de drønede bare igennem rummet. Fordi de havde ligesom en tillid til, at der er et gulv her. Ja. Og jeg skulle nærmest sådan famle foden frem, fordi jeg var i tvivl om, jamen, har de lagt trin ind og sådan. Ja, jeg havde også lige fat i Jytte, vi hjalp hinanden igen. Ja. For der var meget mørkt nemlig. Ja. Men det gjorde også oplevelsen mere intens. Og så var det også rigtig sjovt den der gang, hvor var det dig, der sagde til Gabriel, han skulle hoppe hen imellem de her ventilations eller vindmøller, hvad det var, der kørte rundt der i skygger. Ja, der kørte sådan nogle fan for oven, og så på gulvet nedenunder var der skygger, hvor man så det køre rundt. Men samtidig så var der en lyd i rummet, som fik det til at lyde meget mere bastant, og som fik dem til at lyde lidt farlige, dem her. Og så er det ligesom et computerspil, hvor der er, hver gang den drejer rundt, så skal man hoppe for at undgå at blive slået ihjel. Og jeg havde det næsten sådan, da jeg gik hen, så gjorde man lige sådan med kroppen, ikke også for... Det var egentlig fantastisk lavet. Ja. Jeg var rigtig glad. Det var rigtig lækkert at være oppe i regnbuen også, men jeg synes også, det var lækkert der på 9. plan 9, hvor vi var udenfor, og man kunne se, vi sad derude og slappede af, og der var så stille, selvom vi var inde midt i byen, og vi kunne bare se alt. I lagde mærke til alting, der var rundt om. Og det var der, som du bad Johannes hoppe ned. Gabriel, ja. Gabriel, undskyld, hoppe ned. Og Johannes er jo bare sulten. Men det var også en utrolig dejlig afslutning, synes jeg, på turen. At være deroppe. Ja. Jeg ved ikke, kunne man have haft madpakke med deroppe, tror du? Det ved jeg ikke. Det havde i hvert fald været godt for Johannes, ikke? Ja. Det havde også været dejligt for os andre, lige kunne sidde derfor. Det var en fed oplevelse for børnene i det hele taget. Det var det. Ja, det var i hvert fald min oplevelse. Jamen det var det. De synes, det havde været rigtig spændende. Ja, ja. Så det var bare super. Ja. Ja. Det er godt nok. Fremtiden for dig i forhold til kunst, hvad er det? Har du nogensinde, eller gør du det bare, eller har du en plan om, eller har du en drøm? Jeg har en plan. og jeg har nogle aftaler rundt omkring, hvor jeg skal holde nogle udstillinger. Okay. Så jeg er ved at producere 3 forskellige udstillinger, faktisk. Ej, hvor fedt. Jeg er ved at producere en udstilling, hvor det er gengivelse af børnemalerier. Mm. Altså, hvor jeg maler deres op. Og så har jeg en udstilling, jeg er ved at producere til, hvor det er... kristne motiver. Okay. Med, altså, eller
kristne symboler. Ja. Eller, ja, og så er jeg ved at lave en udstilling også, hvor det... ja, den sidste kasse af ting, jeg laver. Det er sådan meget sådan, mine malerier er delt op i de tre. Ja. Og så har jeg nogle steder, der udstiller, så får der egentlig en harmoniudstilling, så har jeg valgt at dele dem i tre forskellige. Ej, hvor sej. Ej, hvor lækkert. Det var bare dejligt. Ja. Det giver en god fornemmelse. Ja. Jeg kan jo måske... Vil du høre historien om, hvorfor at jeg absolut synes, der skal de der penge, jeg gerne vil samle ind til at det med børneliv på gaden? Det er fordi, at... bare for at hoppe lidt i tingene, men nej, det passer jo sammen, fordi sagen er jo det her kunst, kan jeg lige sige til seeren også, nemlig, det er, at jeg synes, det er fantastisk, ligesom du gør, så det er jo fantastisk at lave og realisere sig selv og gøre nogle ting, ikke også komme ud på udstillinger og så videre. Men samtidig så synes jeg også, det kan nogle gange være så hult, hvis man bare gør det for ens egen navleskyld. Det er også lækkert, at der kan være en mening med tingene. Og derfor fik jeg den idé, at når der er en kunstner herinde i studiet, så kunne man donere et kunstværk, vi kunne bortauktionere, og for de der penge kunne man støtte et eller andet initiativ i forhold til børneliv på gaden. Og det er, fordi jeg er selv gammel børnemedarbejder, og fordi jeg havde en oplevelse på Randers togstation. Og nu henvender jeg mig lige til Helene igen. Ja. Yes. På Randers togstation, det var faktisk en vinter. Var det i november måned og sådan noget. Det var rimelig koldt, frostvejr og så videre. Der løb der sådan tre børn rundt på togskinnerne. Og de rendte rundt i alle skraldespandene og kiggede efter noget mad. Og jeg tænkte, de gik i joggingtøj og de var da, og jeg tænkte, hold da ferie, mand, de render rundt her, ikke også? Og det er sådan en længere historie, som jeg skal gøre kort her. Det var noget med, at storesøster ville have lillebror til at hoppe over skinnerne, fordi at de var over på perron 2, og han synes ikke rigtigt, han kunne nå ned, for der var en hel meter, og han var kun fire. Og langt om længe fandt han derude af at gå udenom, ikke også, i stedet for at følge storesøsters eksempel. Den der historie, den gjorde så stor indtryk på mig. Og jeg stod og ventede på en fyr, der kom fra Aarhus, og sagde, da han kom ud af toget, så sagde jeg til ham, nu skal du høre her. Og så sagde han, det er der mange af i Aarhus. Og jeg tænkte, what? Ikke også? I vores Danmark, men det er jo selvfølgelig børn, der kommer og går, ikke også? Og sådan er det på gaden. Vi kommer og går. Vi færdes på gaden, ikke også? Og alle børn har forskellige vinkler til at færdes på gaden. Så tænkte jeg, hvor vil jeg gerne gøre noget godt for børn på gaden? For de der på togskinnerne, eller... Hvorhen nu de indfærdes. Derfor samler vi penge ind til børn. Ja, det er super. Børn. Ja. Så, kære seer, hvis du selvfølgelig kender nogen, der er kunstner, du selv er kunstner, som har lyst til at være med og til at komme ind på fjernsyn her og fortælle om sig selv, men også som har lyst til at være med i det her projekt, på en eller anden måde støtte det, så er du altså meget velkommen til at melde dig på banen. Og jeg vil sige tak til dig, Helene, fordi du er med. Tak. Det var bare rigtig, rigtig fedt. Det var rigtig det. Jeg synes, det var rigtig fedt at interviewe dig. Tak for det. Og så vil jeg bare sige, ja, jeg vil ikke lige præcis være næste gang af udsendelsen der, men det bliver en eller anden kunstner fra mit netværk. Det er dem, jeg kender. Det er dem, der er lige for. Og hvis du gerne vil have, at jeg udvider mit netværk, så skynd dig lige at skrive til mig på kallehaugespels@gmail.com. Så kan være, at du er den næste heldige kunstner her i programmet. Men kære seer og kære Helene, kan I have det rigtig godt. Hej. Tak, hej.